McDonald's. Der er sådan en bitte burger her. Den bliver god at gå. Lille Martin. Nå, lad os se, om ikke vi kan komme hjem. Det er sæt hårdt lige nu. Det skal jeg vide. Nu har jeg fået fyldt vandlumpen op i mest, så må vi se, om ikke vi er klar lidt mere. Hej igen.